klokken. Vi er på vej til skøjtehallen nu. Vi er på vej til stationen. Og det er lidt akavet, fordi vi er på en vej, hvor der er rimelig mange biler. Så det er lidt akavet, og de stiger ret meget på mig, men lige meget. Ja, så vil vi filme resten, når vi kommer til skøjtehallen, eller når vi sidder i toget, så hej. I de fingre. Fede. Hej. Hej. Hej vloggen. Vi sidder i Holte. Er vi i Holte? Østerport. Ja, men Holte-toget. Vi kommer også til Jo, Holte-toget. Og vi er på vej til Jægersborg. For at se skøjter. Og jeg drikker Sonjo. Det gør Laura også. Så ja. Der er Simon.